eftermiddag. Mål i de 2 tidlige Superliga-kampe. Det er så ikke en af dem. Arnela Fredericia-Viborg. Der var det måske lige ved at give til et straffespark, ligesom vi har været omkring det tidligere i kampen. Men endnu en gang, ja, så blev det ikke til noget. Ja, det er sådan en meget sjov situation. Altså, det ender jo med sådan en tredobbelt chance, som så til sidst ender i et offside, men kampens dommer Mikkel Reden, han skulle lige beslutte sig for, om det var offside eller straffe. Og han sådan, altså, han dømte først straffe, så dømmer han offside 2 sekunder efter. Efterfølgende dømmer han straffe, og så ender han så med helt korrekt at dømme offside på Emilio Simonsen. Og det hele starter med et indlæg ude fra venstre side, som Viborgs forsvarsspiller Serjan Kuzmic, han ikke rigtig får smidt ordentligt væk fra eget felt. Så kommer der en afslutning fra Fredericia. Den rammer en Viborg-spiller, så ryger den ud til en anden Fredericia-spiller. Den tager Lukas Lund af nede i Viborg-målet, og så ender bolden til sidst på fødderne af Emilio Simonsen. Og så begår Daniel Njempe egentlig straffespark på Emilio Simonsen. Men så ser jeg lige herude til min højre side, at linjedommer lige løfter flaget, og det skulle kampens dommer lige have tjekket et par gange, før han så helt korrekt dømte offside på den her mulighed. Men det kommer efter en rigtig, rigtig fin periode for FC Fredericia. Og igen er det altså dem, der er i angreb. Det er Emilio Simonsen, Andreas Pynt med en afslutning. Meget tæt på. Den rammer inden for rammen hos Viborgs målmand Lukas Lund. Men det ligner, han havde styr på den. Han havde lapperne helt ude ved sin venstre stolpe, og så ryger bolden forbi. Men igen, der viser det altså Fredericia, at de er en god periode her lige inden pausen. Og ja, vi har vel 3 minutter.